Er det nu, Lone? Hej! Hej med jer alle sammen. Velkommen til Fibermood nummer 20. Jeg er viklet ind i ledning og et batteri, der ikke vil virke, og vi har rendt så stærkt, så vi tager lige en dyb indånding. Jeg duer ikke til sådan noget yoga. Velkommen til. Vi skal kigge på den sidste udgivelse af Fibermood nummer 20 i dag. Og jeg er spændt på, om vi kan trække her i sommervarmen. Det er heldigvis ikke Sankt Hans aften, så der er ingen fare for, at I bliver brændt af i aften. Men hvad der sker i morgen, det må vi snakke om på fredag. Så vi skal have kigget på bladet, og vi er jo nysgerrige efter, hvor I er med fra. Og vi er faktisk også nysgerrige på, om PostNord har blæst medvind og fået de blade ud, som vi har sendt afsted til forhåndsbestillingen. Måske er det ikke lykkedes for alle, fordi vi har en ekstern ting i gang, når det er et firma, der skal levere varen ud. Vi vil ønske, at vi selv kunne komme ud med det. Men jeg håber, de fleste af jer har fået bladene frem, at det er, der har forhåndsbestilt. Hvis der skulle være et problem med lige din forhåndsbestilling, så tager vi den i morgen tidlig, og så kan vi spore, hvor den er henne, hvis ikke den lige dukker op der. Men skal vi ellers ikke... jeg har lige brug for at høre, om vi overhovedet er nogen, eller jeg bare står og snakker til den der firkantede skærm, eller hvad der sker. Men vi har lige... Altså, vi er 55 med, og nu begynder folk at melde ind, hvor de bor henne, og det er dejligt. Ja, og husk også lige om den der... Nu har vi kæmpet med batteriet. Virker lyden? Er det okay? Og jeg har ikke nået at puste mine briller, men jeg kan godt se, hvad jeg skal lave, så det er ikke sikkert, I kan se mine øjne, men det nåede vi ikke. Så, men hvor sidder I hen? Vi har Slagelse, Møn, Hammel, Vrold, Bogense, Bostrup. Jeg ved ikke, om I kan høre, Lone, men der bliver sagt Slagelse, Møn, Hammel og Vrold. Vrold, det er simpelthen sådan en fin forstad til Skanderborg. Og hvad sagde du? Bostrup? Ja. Det er over på den anden side af søen. Bogense. Dejligt. Super godt. Men jeg synes, vi lige så stille sniger os i gang, for vi vil jo gerne holde os inden for den her time. Og jeg synes, der er mange ting, jeg gerne vil fortælle jer om. Så vi åbner simpelthen op for det her Fibermood. Og husk at stille spørgsmålene undervejs. Hvis du er ny her på denne her Fibermood-fremvisning, og ikke lige kender til måden, man håndterer bladet og mønstrene på, så spørg endelig undervejs. Fibermood nummer 20, som jo er et herligt sommernummer, og det er der ingen tvivl om, når vi kommer til at kigge på modellerne herinde. Det er sommermodeller med fuld skrue. Hov, der er faktisk kommet læbestift på. Ups. Nå, men en flot forside her, inklusiv læbestift. Fibermood er jo hollandsk, og har det her dejlige fællesskab på Instagram, hvor vi kan gå ind og følge med, og vi kan hashtagge modellerne og se, hvordan andre har syet modellerne op efter de navne, modelnavne er her. Der er et kæmpe fællesskab i forbindelse med Fibermood, som er super inspirerende. Vi starter på side 1, og her har vi Nina med solbriller på. Og Nina, hun har en sommerfuglekjole på, det kalder vi den i hvert fald. Fordi her er simpelthen leget med syteknik, og jeg synes, det er fedt. Vi skal ikke bare sy 4 stykker jersey sammen, og så har vi en kjole. Nej, nej, vi skal til at lave bisser. Er det den rigtige vinkel? Er jeg på det rigtige sted, Lone? Det kommer ind på, om det er højre eller venstre billede. Jamen, det er sådan set begge. Sådan, så er det bedre, så har vi begge sider med. Det er godt. Bisserne her giver en fantastisk vide til ærmet, så kjolen er konstrueret ud fra bisser. Bisser er jo små læg eller folder, man syr i stof, og det kommer simpelthen til at give viden i ærmet her. Når vi lige ser den her flotte ryg, så er vi mange hernede i stof og syr, der siger, vi kan ikke have sådan bare ryg. Nej, så vi er ude i, at man nemt kan sætte et stykke ind her, når det er, man har lavet de her bisser, et glat stykke, så den vil sagtens kunne laves uden denne her bare ryg. Materialerne, Nina er lavet i, er det her paperweight sprøde på bling,
Altså, vi er ude i de her bomuldsstof, som har den her lidt knitrende fornemmelse. Og det er super godt til de bisser, fordi de får den der springkraft, som giver den flotte hvide til ærmet. Så det her er sådan en flot ecru silk råhvid, kan vi også kalde den, til Nina. Og det er bomuld. Og Nina er også syet op i denne her smukke print. Og Fibermood, de kan altså noget med de der skæve farvesammensætninger. Her er det sådan en lækker chokoladebrun med koboldblå i et fantastisk print. Og samme facon med bisser på ærmerne. Det er denne her. Og igen en popling kvalitet, som kommer til at stå rigtig flot i bisserne. Super fede farver. Også smart til både shorts og skjorte osv. Husk, I kan spørge ind om kvalitet og pris, og Lone sidder herhenne bagved og forsøger at finde linkene, hvis der er noget, vi lige skal linke jer videre til. Og jeg nåede lige, for jeg havde ønsket, jeg havde håbet, at jeg kunne nå at sy den kjole. Men det, sådan gik det ikke. Der skete så mange andre gode ting. Men jeg nåede lige at lave en lille prøve. Og her har en effekt af bisserne. Og det er simpelthen sådan nogle 5 mm brede bisser, der skal laves med en vis afstand. Og så bliver de ikke syet lige langt ud. Er det til at fornemme det her, Lone? Mm-hmm. Ja, så man, der er markeret, hvor langt man skal sy de her bisser ud. Og det kommer jo så til at give den der fine sving i ærmet og sådan lidt sommerfuglevinge-agtig. Jeg synes, det er en rigtig fin effekt. Og for at få de her bisser ens, så kan man selvfølgelig have tungen lige i munden. Eller man kan finde sig en god trykfod. Jeg sad lige og syet den her på en faf inden, og der brugte jeg den, der hedder justerbar trykfod med styr. For der har jeg mulighed for at sætte styret ud i bredden, og jeg har mulighed for at justere nålen. Og det vil sige, så når jeg har placeret min bisse, jamen så er det egentlig fuld knald derudaf, fordi den vil blive lige bred hele vejen. Så den er fin til, når man skal sy de her lidt brede bisser. Der findes også andre bissetrykfødder, men der er vi nede i noget smallere, og det er ikke lige til denne her konstruktion, fordi den er afhængig af, at man holder den bredde. Det var Nina. Så har jeg det første spørgsmål. Ja. Hvis man gerne vil købe stof samtidig med bladet, hvordan finder man ud af, hvor meget man skal bruge? Ja. Der bliver spurgt til, hvis man ønsker at købe stof samtidig med, at man køber bladet. Og nu skal jeg så spørge dig igen. Ligger det inde på bladet? Eller ja, på det bladet. Jeg linker til ja, bladet nu. For jeg kunne ikke lige huske, om det lå på modellen. Når I er inde på vores metervare og vælger Fibermood, så kan I se billederne af alle, hver især modellerne, hvor det viser lige præcis det stof, det er sygt op i. Vi har dem alle sammen, og de er på lager alle sammen. Men hvis I skal se mængde, så skal I klikke på bladet, altså der, hvor man kan købe bladet. Der ligger alle de der mønsteroversigter med navnet på den model, man kunne tænke sig, og der kan man se forbruget til hver enkelt model. Så man er lige nødt til at skal to forskellige steder hen, fordi, og det er fordi, de krydser hinanden og forskellige stoffer, så bliver det forvirrende for os at få mængden lagt op. Så mængden finder I under bladet, og når I er inde på stoffet, så kan I se, hvad det er for en model, stoffet er syet op i. Jeg håber, det giver mening. Nå, der kom vist en mærkelig smiley eller et eller andet, har jeg en fornemmelse af. Det er helt okay. Hvis der er, vi skal slås i smiley'er, så har jeg altså også en klar til jer. Nå, næste skridt, det er Lia. Og der er vi ude i en fantastisk flot model med et skulderparti, der er sådan lidt sænket. Der er en belægning, som ligger ned over skulderen, og så bliver den der. Så der er en lille smule elasticitet i, at den ligger her rundt på skulderen, og så har den fantastisk hvide rundt. Og den er syet op i 3 forskellige stykker stof. Noget print og noget ens, og igen også noget sprødt. Det lyder næsten som tv-køkken, synes jeg. Her har I den printede version. Igen nogle frække, skønne farver,
super lækker grøn, og så er den altså helt sart lyserød. Ligesom når man har rørt vaniljeisen og jordbærisen til sidst, når man lige rører det sådan lidt sammen, så får man den her helt fine, sarte lysrøde. Og det er sammen med den her flotte grønne farve, bare sommerfrisk. Det er også en popling, og vi er igen i bomuld. Så har de også lavet Lia. I får lige billedet igen. Den bliver sådan lidt mere klassisk at se på. Hun gemmer sig herinde. Hun er ikke så stor med den ternede nederdel. Det er det, vi kalder for en kloket. Eller kloket, ja. Og det er den her lidt vaffelvævet kvalitet. Det er faktisk en kvalitet, som går igen. Fibermood har brugt den i de tidligere udgivelser, også i andre farver. Og den har den her flotte, lidt boblende struktur. Og det giver sådan en anden volume i Lia-modellen. Og i en smuk, sart kit. Er det ikke det, vi kalder den? Camel kit, ja. Den ligger lige der på vippen til at få lidt brun undertone. Ej, den er absolut ikke stiv, og sidste gang syede de hele dragten i den, og den falder rigtig fint. Det, som er lige en ting, man skal vide her, er, at der er jo 99% kunststof i denne her. Og det vil sige så også, at det er fuldstændig krølfrit. Og så har vi igen en popling, som jo giver et brusende sprødt udtryk til de her flotte rynker og ballonærmer. Bomuldspoplingen her i en smuk teglrød. Altså den der orange, lige inden vi rammer det røde. Super smuk farve. Nogle kalder den, tror jeg, også for tomat. Den er virkelig smuk. Det var Lia. Så kommer vi over i noget farverigt. I får lige først hende her, der ligger og soler sig på græsplænen. Og modellen, den hedder Meryl. Eller Meryl. På jysk hedder den Meryl. Og det er en fin kjole, rigtig med sving. Her er der virkelig hvide i nederdelen. Og det er fordi nederdelen, den er lavet med det, der hedder godet. Og det er også på jysk godet. Godet skal jeg vise jer, hvad er for noget. Vi finder lige frem til mønsterdelene, side 68. Det er sådan en trekant, der bliver sat ind i viden. Her er lige stregtegningen, og her kan I fornemme. De her trekanter, er det rigtigt, Lone? Mm-hmm. Ja, de her trekanter, som er sat ind og giver den der rigtig svingvide i kjolen. Jeg kunne også sagtens se den som en nederdel i den her Meryl udgave. Og den er altså lavet i de her to flotte stoffer. Denne her, den er simpelthen sindssygt koral. Den er så koral, at den næsten er selvlysende. Virkelig en frisk farve. Og så med koboldblå og citrongule små prikker. Og det er en bomuld. Men virkelig sommerfrisk i farven. Og så, ja. Jamen, det er rigtigt. Den er ikke, denne her bomuld er ikke en popling. Det er en, som vi siger, en batist eller en vøjle. Altså en helt tynd, let bomuld. Så den har ikke det der knitrende, som de ens farvet har. Den er ikke transparent, synes jeg ikke. Og så den anden udgave af Meryl Meryl, det er poblingen her i ultra koboldblå. Pragtfuld farve. Kan du se det, mor? Det er min farve, hvis du er med. Og far. Koboldblå i, eller ultrablå her i bomuldspobling. Jeg skal huske at sige til jer, hvis I bliver fristet undervejs, så laver vi tilbuddet med, at køber I til et Fibermood-projekt, det vil sige så Fibermood-stof, det er de stoffer, I finder ind under metervare, Fibermood, så skriver I i notatfeltet, hvilken model I skal sy,
Og så vedlægger vinrulle tråd i matchende farve til det stof, I har valgt, at det er fibermood stof. Så det gælder på alle fibermood stofferne, at der følger en rulle tråd med til modellen. Og det gælder frem til den 26. juni kl. 23.59. Husk at skrive det i notatfeltet, eller hvis I kommer ind forbi og sige det til sådan et projekt herinde i butikken. Så skal vi frem til Millie. Og Millie, den kan også mange ting. Og det er jo det, jeg synes, der er så fedt med de her mønstre. De kan virkelig trækkes i mange retninger. Først ser man lige et billede og tænker, åh, det er ikke mig det her. Og så bladrer man om på næste side og tænker, wow, sådan kan den også bruges. Det kunne måske godt være. Og sådan havde vi faktisk fornemmelsen her med Millie, hvor nogle af pigerne havde butikken kunne se sådan et japansk udtryk og sådan lidt sprødt udtryk i modellen, som den er vist her. Det er en slå-om bluse, og den er vist i muselin, blæstof, dobbelt gås. Der har vi også mange udtryk. Men også når I så ser den her om, så jeg den som over en super elegant selskabskjole, måske med den her bindeeffekt på den her måde. Så modellerne, altså man skal ikke lige kimse af den ved første øjekast. De skal sådan lige dykkes ned i, og så kan man altså se muligheder i dem. Den er meget enkelt syet med det her slå om, og er som sagt lavet i dobbelt gås, som er mit favoritnavn. Det her tolags gaze, som er en lille smule krabbet og super blødt, og bliver jo altså i dag brugt til alt fra sengetæpper til kjoler til blæer og dejligt blødt tøj. Dobbelt gås i en smuk blå farve, sådan lidt jeansblå. Ikke en skrab farve, og heller ikke sådan støvet, men sådan en god jeansblå. Og det er 100% bomuld. Så er den også lavet i en hør. 55 hør. Åh, den er tung. 55 hør og 45 viskose, så et rigtig tung fald. Det var den, hvor I så, hvor den ligesom bare var bundet og fik lov at falde ned i denne her fine kvalitet. Og allerede i dag har jeg set en, der har pattern hacket den. Det vil altså sige, som under navnet Millie på Instagram, der havde hun syet den op. Det ligner rent faktisk den her farve, men så med et kæmpe broderi hernede i den skrå linje. Den var mega flot. Var den også lavet i lyvecellen? Det var den ikke, nej. Så ryger vi videre til... Og I skal lige se den her side. For det er jo faktisk det, der er inspirerende. Det her, det er almindelige piger, og ligesom dig og mig, og alle vores kunder, der syr efter Fibermood, der har sendt ind på Instagram. Og nogle af dem plukker de så ud og viser her i bladet. Jeg synes virkelig, det er inspirerende, at man kan se, hvordan det bliver syet op efter mønstrene på mange forskellige måder, og til mange forskellige størrelser, og i mange forskellige materialer. Så kommer Jill. Jill er en flot lang sommerkjole med en lidt speciel ryg. Den har en slis op i nakken, og så har den sådan en lille V-udskæring ned mod taljen. Det vil sige, at vi har kamufleret BH'en, men får alligevel en lidt fin udskæring om i ryggen. Der er en løbegang i taljen, som holder den sammen. Så et flot og enkelt snit, og kan selvfølgelig varieres i længden. Her er den som en kort sommerkjole. Så sådan en pæn, ikke smal strop. Altså den er tækkelig hen over skulderen og en fin rund hals, og så den effekt om på ryggen. Og her vil jeg også sige, at hvis man tænker, ej, det er bare overhovedet ikke mig med sådan en kig ind til ryggen, jamen så er det ikke svært at lade mønstret køre lige ned, så den bliver lukket det sidste stykke ned i ryggen. Så stadigvæk har den en fin facon. Nederdelen er ikke vildt meget på skrå. I får lige lov at se den mønsterdel. Det betyder, at den kan tage mange typer stof. For eksempel også, hvis man render ind i noget med bordyre, altså noget, hvor tingene skal passe i en lige kant. Her kan I se mønsterdelen, og den er faktisk ret meget lige. Så
god også til tern og sådan nogle ting. Så Lia er lavet i denne her Lyocell. Lyocell, som er en videreudvikling af viskose og tencel, og I har et godt bæredygtigt udgangspunkt. Denne her har et enormt flot fald, og ja, det jeg tror måske ikke I helt kan fornemme vævningen, men den har, vi snakkede sådan lidt, hvis I kan huske, Piqué jersey, de der gamle poloshirts, sådan den der lidt nubrede. Sådan har vævning her, det er altså et vævet stykke stof, en fin, smuk vævning. Jeg må indrømme, jeg kender ikke bindingsnavnet på denne her sådan lidt strukturvævning. Rigtig flot, og farven er sådan helt sart kitfarvet. Jeg skal hilse fra mor. Hej mor, det var godt. Og Jill er også lavet i denne her søde lille blomst. Og der har vi igen struktur i stoffet. Det her, det er en bomuld. Skal jeg lige læse efter. Ja, bomuld og med en lille smule stræk. Altså en vævet vare. Og den har også fin struktur. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Altså sådan ikke bare en helt glat overflade. Og så printet med de her små søde hvide blomster med en lille bitte koralfarvet prik. Jeg tror, det er Bellis. Hvis nu Rita var her, så havde hun lige sagt til mig, det er et eller andet. Men jeg tror, det er en Bellis. Det var Jill. Så kommer vi til Veronica. Veronica, hun er dygtig. Hun kan rigtig mange ting. Veronica, hun er både en, det som de kalder for en play shoot, det vil sige, så det er en kortbenet ud i et dragt. Så kan hun også være en kjole med den samme overdel, skjorte, krave og uden ærmer og bærestyk. Men hun kan også være, super elegant lang ud i et dragt. Eller en lille skjorte. Så der er altså fire udgaver af det samme mønster her. Og med flotte detaljer, med lommer, med runde hjørner. Og igen, i Fibermoods ånd, så er der altså en skjortekrave, der bare sidder spitse. Der er fason, og den sidder super flot. Jeg har faktisk nået at sy Veronica op. I denne her lækre grønne udgave. Det er en viskose. Og bukser her i den, de kalder for play shoot, som altså er den korte. Det er ikke en kravledragt, er det det? Jamen er det det, play shoot står for? Nå, skal vi kalde det for en kravledragt? Den har stolper hernede. Og den har stiklommer ind her. Og så har den de her flotte runde lommer, som selvfølgelig ikke kommer vildt meget til udtryk her, men det giver alligevel nogle detaljer. Og så den her skjortekrave, som altså bare sidder super godt. Masser af facon i konstruktionen, både i stand og krave. Og det kan Lene godt lide. Og husk, vi har jo videoer. Vi har videoer på de her stiklommer. Jeg laver den lige lidt smartere, end Fibermood gør. Fibermood laver stiklommer på den klassiske måde, og det er også rigtig fint. Men I kan jo følge vores stiklomme YouTube-video, og så er det altså en helt anden måde at sy de der stiklommer på, som gør, at det sidder meget pænere og meget mere glat. Hov, der kan se, der slår jeg til min mikrofon. Jeg har jo lommer her, og de falder bare fuldstændig glat ind i sidesømmen. Så det er der altså en god video på. For lige at vende tilbage til det her stof, så har jeg lige haft en lille tete-a-tete, eller hvad, jeg ved ikke, hvad hedder sådan noget på italiensk. Et lille møde med vores italienske leverandør, Francesco. Ciao bella, siger han. Og ham mødte jeg i København, og der er altså lige kommet et læs af mega skønne italienske stoffer. Det er en leverandør, som får kollektionsprøver for alle de store modehuse, og det er bare lækkert med lækkert på.
Så vi er ikke i tvivl om, når vi har fat i de kvaliteter. Altså umiddelbart har vi jo kun gode kvaliteter, men det er bare ekstra krymmel, når det er de italienske. Altså sådan en viskose som den her, så bare det som vi snakker om, når man ruller rullen ud på bordet, det ligger så bare glat ned. Der er ikke noget, der ligger og daller og trækker skrå eller noget. Det ligger flot, og når man har saksen igennem, lyden er anderledes, og fornøjelsen af at sy sådan et stykke stof er bare pragtfuld. Og ja, det skinner igennem i de modeller, jeg har nået at sy, for jeg simpelthen ikke kunne lade være med at sy i stofferne fra Francesco. Men det her var Veronica. Ja, man kan, der bliver spurgt til, at man kan sætte ærmer på. Altså, der er ikke konstrueret et ærme i Fibermood. Så afhængig af, hvor god du er til selv at konstruere, så kan man selvfølgelig godt sætte et ærme på, men det er jo ikke bare lige at lave en ærmekuppel, men den kan selvfølgelig godt tage ærmer. Men der er ikke nogen ærme i Fibermood til denne her. Okay, der er lige en, der har spurgt til den sidste model, om det kunne bruges til en nederdel, men vi skal lige vide, om det var den blomstrede eller den ensfarvede, der blev spurgt til. Kan du lige uddybe dit spørgsmål, nederdelsspørgsmålet? Men ellers var... jeg skal lige se, Veronica er lavet i den ensfarvede model i kravledragten. I en lækker hørviskose, der vil den jo også bare være super skøn at have på. Tung og lækkert hør til sommeren, det er jo så fint. Og man kan jo sige, at på sådan en ensfarve kommer alle de fine detaljer rigtig godt frem. Så var den også lavet i den lange model, I så, og den elegante. Jeg synes, den var fin også til en studentergilde eller et eller andet. Det er den lyse udgave af den kraftige... hør viskose her. Og der er vi også ude i en farve, som vi kalder for... Det vil strege ud. Vi har ikke været enige. Kit igen. Kit, det er jo der, hvor vi hverken siger, at den er grå, eller sandfarvet, eller beige, eller hvid. Ligger sådan lige midt imellem det hele. Og skjorten var syet i denne her fine hør. Med de frække striber. Flot til skjorten, men absolut også smart til et par shorts eller et par lange slacks. Super fin, markant strib. Det var den blomstrede. Det var denne her, der blev spurgt til, om den egnede sig til en nederdel. Den egner sig til en nederdel. Helt sikkert. Det er ikke et levende fald, så sådan lige afhængig af, hvad model man vælger. Jeg kunne forestille mig sådan en A-fasong, altså hvor den lige skråner lidt ud, vil være rigtig sød i denne her. Og den sidste udgave, den var lavet i kjolen, det var faktisk en af de sprøde poplinger, som vi har set i den orange farvede. Så ryger vi videre til Viva, og det er en kjole med fokus på halsudskæring. En flot firkantet halsudskæring, sådan lidt, jeg tænker sådan lidt sømandsagtig. Og så har den en lang vide med en stor flæs på forneden. Så sådan ude i de her maxi-kjoler, som jeg kalder alle de her kjoler med rynk og flæser, om det er det ene eller det andet sted, det er sådan lidt maxi-kjoleagtigt. Den er også lavet i et andet stykke stof. Det er denne her, som vi har været forbi, som er det her kloké. Og det er jo den her vaflede udgave. Så først var det denne her hør. Jeg skal lige se, hvor meget hør, om jeg må sige det. Ja, halv hør og halv viskose. Den her smaragdgrønne farve, den er fantastisk. Og det her, det er sådan set bæk og bølge på tværs. Så der er struktur, altså den ene strip bugter lidt, og den anden strip er glat. Og det giver jo også sådan en fin udtryk i strukturen til sådan en kjole. Og den anden, som den var lavet i, Viva, det er den her kloké, som er denne her boblende overflade. Og denne her farve, den tror jeg måske er svær for jer at se.
den er helt sart lilla. Ultra fin i farven med den her sarte syrenfarve. Så en ja, smuk farve. Man skal næsten se den op af noget hvidt. Hvis jeg holder bladet op sammen med. Jeg håber, I kan fornemme det. Kan I se forskellen, og I ser det hvide fra bladet? Kan man så fornemme det, Lone? Yeah. Ja. Så sådan en perle, lilla perlegrå, meget flot, sart farve. Der er lige blevet spurgt til priserne, og jeg lægger lige linket ind til alle stofferne, og der står... Ja. Ja, der bliver spurgt til priserne på stoffet, og Lone har lige sat et link ind i kommentaren, og det kan I jo altid gå ind og finde på de forskellige priser. Og hvis der lige er en eller anden specifik, så må I råbe ekstra højt, så skal vi kigge på skiltet her. Det er jo sådan, at den her udsendelse, den bliver lagt ud på YouTube bagefter. Så er der et eller andet, man lige har brug for at se igen, så kan man gå ind og scrolle frem og se det på YouTube i morgen. Altså, det tager lige... natten over og få alle de ord, jeg siger, proppet derind. Så kommer vi til Rachel, og det er et, jeg vil kalde dem på, for Bermuda shorts. Shorts i den der længde, der går sådan lige ned omkring, lige ned over knæet. En klassisk shorts med linning og lynlås og nogle dybe læg. Og lommer. Jeg skulle lige til at sige, at det er mærkeligt, hvis ikke der var lommer i, men det er der. Så en flot, lidt hvid Bermuda-buks med to store læg foran og glat på måsen og så med linning. Og Rachel er syet op i nogle hør, vi har været forbi. Ja, denne her gyldne sandfarvede hør. Og den brændte orange i den samme kvalitet. Så kommer vi til en sjov model. En fin bluse, hvor der er fuld skrue på maxiheden, flæserne. Det er Simone, og det er en bluse med en overskæring over brystet, hvor der er sat en flæs ind. Og så er den ret kort, men så er der sat en flæs på det korte stykke. Og så er der sørme også sat flæser på ærmerne. Og den råber og skriger på de her sprøde kvaliteter, på bling-kvaliteterne. Her har vi den i en fin, sart lyserød, også i på bling. Og her kommer den så i dobbelt gåse, som er et blødere udtryk, og så får den ikke det der struttende udtryk. Jeg har også været inde og nære studere modellen. Jeg har rigeligt her. Jeg skal ikke have en flæse oven på det her. Man kan sagtens sy den uden at putte den flæse ind hen over brystet, og så kun have flæsen forneden. Så hvis ikke den lige tiltaler med flæsen hen over brystet, så kan den sagtens laves uden. Og stofferne til Simone. Det er... denne her fine print. Her er vi også ude i den der jordbæris dessert, der er rørt rundt sammen med vaniljeisen. Det sarteste lyserøde. Okay. Så skal vi lige have fat i den. Og det er også en batist bomuld, altså let vævet bomuld. Sart lyserød med de her helt stærke gule blomster på. Den er rigtig frisk i udtrykket. Og den var også syet i dobbelt gås og i popling. Størrelserne er meget bredt. Størrelserne går fra, denne her går fra en ekstra small til en XXX large. Og mange af hvad hedder de størrelserne med 32, fra 32 og op til omkring, er det 60, tror jeg det er. Ja. Så et rigtig bredt størrelsespektre er der i de her mønstre.
Så kommer vi til Kate. Og Kate er en kjole med knapper og fine detaljer i med små ryng på ærmerne. Og så er den sådan lidt figursyet. Hvis den ser lidt bekendt ud, så er det fordi, det er den, jeg har på. Det er Kate. Kate har, I får lige stregtegningen, den er skåret igennem i nederdelen. Så det er altså en 8-bredtes nederdel. Det er det med mange år siden, vi har lavet 8-bredtes nederdel. Jeg har også sådan lidt 90-agtig. Jeg synes, jeg har syet den her kjole før, men absolut mange år siden. 8 bredder, skåret over i taljen, et lille indsnit op til brystet, og et lille, nu får jeg lige en mikrofonledning her, en lille indsnit på ryggen også. Og så altså skåret over i taljen. Og igen har jeg så valgt en af de nye italienere. Det er en meget fin kadetstrib med de her smukke blomster på. Og det er viskose, og den er pragtfuld at have på. Og jeg har valgt vores klassiske perlemorsknapper hernede igennem. Og Kate er så også syet op i dobbelt gauche i den sorte, så bliver den sådan lidt, måske sådan lidt selskabskjoleagtig med noget flot smykke til, og alligevel samtidig super behagelig at have på. Her kan man også lege noget med nogle kontrastfarvede stikninger og nogle flotte knapper. Det er den, I ser her. Og så er den lavet i, jeg lige ved at sige, mormors sengetøj. Der er et eller andet, det her print, det siger et eller andet til mig, om jeg har set det i et vitrineskabsvindue eller et eller andet. Men de yndligste blomster, sart gule og sart lilla, og så med den friske grønne ind i, rigtig fin. Og den er så lavet på en bækkerbølgebund. Men en bækkerbølgebund, som ikke er så krabbet endnu, men der er ingen tvivl om, at når den her får en lille smule vask, så kommer den til at krabbe eller bølge en lille smule mere. Ren bomuld er den lavet i. Og det er de her mormorprint. Det er virkelig noget, vi ser både ved Lala Berlin og Biv og hvad de ellers hedder. De store designere, de bruger dem rigtig meget nu. Her kan I lige fornemme den her mormorprintede Kate-kjole. Der fører også lommer ind i siden her på kjolen. Det er jo rart med lommer. Det er svært at undvære. Kan vi sige noget generelt om krølbarhed på stofferne? Der bliver spurgt om krølbarhed på stofferne, om vi kan sige noget generelt. Ja, altså jeg vil i hvert fald sige popling-typerne. De har et sprødt look. De vil, hvis du sætter dig ned i en flæs eller noget, få lidt krøller på efterfølgende. Musselin eller double gauze, de har jo et vaffelt look. Og kan da også godt få lidt folder, men det er ikke så noget, der sådan krøller. Jeg synes også, hørene er så kraftige, og de er med viskose, så de har så meget tyngde. Så det er heller ikke så noget, der krøller rigtig meget, men det, altså, vi er i langt hen ad vejen i naturmaterialer, og så er der ikke noget, der er fuldstændig krølfrit. Men altså, så er noget som det, jeg står i her, viskose. Altså, når man er i en kvalitet i viskose, som det vi har her, så er det altså meget, meget tæt på at være krølfrit. Husk, og det er, kommer den løftede pegefinger, når I vasker, sæt den centrifugering ned. Fordi alle de der høje omdrejninger ind i vaskemaskinen, det er simpelthen også med til at få stoffet til at krølle. Så lav centrifugering. Og det er en video, der er på vej med vaskerådet fra Stof & Sy, men den er ikke klar endnu. Og hvis det så er, det krøller, så er det jo bare med at have et godt strygejern. Og det har vi jo nu endelig igen. Vores Olisho strygejern. Det har været 4 gange rundt om jorden, 3 gange op til månen og tilbage igen, inden det nu er nået frem til Stof & Sy. Det er faktisk 1,5 år siden, vi har haft dem i butikken. Det er helt vildt underligt, den her verden. Kan jeg ikke låne den der grønne? For jeg kunne godt lige bruge en strygebord. Og hvad er det nu, det er med det her Olisho?
det er, at det har sådan nogle sjove fødder, som det står på. Og det betyder, når vi skal stryge, så har vi altid strygejern til at stå her med strygefladen nedad. Man sætter det aldrig op. Og det betyder, ej, hvis jeg tager den her, går alt lyset så ud, Lone? Er I klar? Ja. Ah, det var godt. Det var ikke den. Jeg kan mærke for min håndled, at det er hårdt med at skal rejse og sætte det der strygejern op og ned. Så Ulicio, lige så snart jeg tager fat i det, skal I lægge mærke til det, så forsvinder fødderne. Bum, og så kan jeg stryge. Og så kan jeg slippe det. Og så rejser det sig igen. Så jeg skal aldrig have det op og stå. Jeg skal simpelthen bare gribe fat og stryge. Og så lader jeg det stå. Og der er ikke noget med, at det brænder af på strygebrættet eller noget som helst. Så det er super genialt. Og det har så også en masse andre gode symæssige strygefunktioner. Der kan I gå ind og se videoen, vi har lavet om Ulicio. Det skal jeg ikke fylde tiden med her. Men skulle man få fat i noget stof, som krøller lidt, så er det ingen sag med et godt strygejern. Ja. Størrelserne, ja. Der bliver spurgt til størrelsen til det, jeg har på, og generelt, hvordan størrelserne er i Fibermood. Jeg synes, størrelserne er moderate, passende. Det gode ved Fibermood er, at der er kropsmål selvfølgelig til at finde ud af, hvad størrelse du skal have. Men så er der også et skema, som beskriver den færdige modelsmål. Der er en stor forskel på, hvad vi kan lide at have af det, man kalder for ease. Altså, hvor meget slip skal der være. Så man får altså begge mål, både kropsmålene og modellens mål. Og det hjælper meget til at finde frem til den rigtige størrelse. Især fordi man så kan måle på noget tøj, man selv har, hvad matcher denne her kjole. Jeg har en størrelse 41. Jeg vil fandme ikke sige 42. På. Jeg laver en 40, og så laver jeg lige en halv centimeter ekstra slip i sidesømmene. For jeg synes, at det kommer til at tilte. Jeg er ikke så bred for her over skuldrene. Og går op og laver en 42, så synes jeg altid, at mine ærmer hænger herude. Jeg synes, de er meget moderate. Og det der med, at det normalt, at jeg laver en 40, og jeg nu laver en næsten 42, det har ikke noget med fibermood at gøre, skal jeg lige hilse at sige. Ja, altså deres konstruktion, den er jeg vild med. Deres pasform er super god. Og størrelserne, der bliver man hjulpet rigtig godt på vej, fordi man har de der ekstra skemaer med, hvad modellen måler. Ikke kun kropsmålene. Det håber jeg var svar til spørgsmål om størrelserne. Du får lige den her over igen. Men nu vi lige var ved den flotte grønne farve, der kom susende ind og blev strygebord, så vil jeg lige vise jer. Jeg fik lige syet denne her jakke op. I den flotte cowboy. Det er netop sådan en denim, der er farvet meget intens i den her grønne farve. Den er farvet på en lysegul bund, og når den så får den grønne farve ovenpå, så bliver farven sådan helt levende. Det har jeg så understreget ved at bruge gul sytråd til stikninger, så det giver ligesom sådan et ekstra udtryk, at den der gule farve egentlig ligger inde på vrangsiden. Det her er fra Fibermood nummer 19. Det her blad, hvor der er denne her fine jakke. Den kommer her, som hedder Madu. Denne her. Også lavet både i hør og i jeans. Og i kort og i lang. Det der er den korte udgave. Og det er en lomme med nogle sjove, lidt grove stikninger. Der er lavet en sjov effekt med, at man har de her sådan lidt bisseagtige kanter. Og det er simpelthen fordi, man lægger ekstra meget sømmerum til. Så det er Madu i en super flot jeansudgave. Der er for øvrigt også nogle flotte matchende bukser i det blad. Og så kom jeg lige i tanke om, jeg sprang over noget her. Jeanstråden har jeg, og jeg springer over mange ting. Jeg tror lige, jeg tager lige en skål. Ja. Og så lover jeg en her, vi skal nok lære en sygcafé, hvor du viser nogle sygteknikker. Ja, vi skal have en sygteknik der. Ja. I er ikke faldet i søvn endnu derude? Nej.
det, jeg lige vil have vist jer, forbindelse med de her runde lommer. Hvad så? Er de? Okay. Kan vi gøre noget heroverfra? Det ved jeg ikke, men lige nu der skal du bare lige træde vandet lige et øjeblik. Ja. Og så lige spørge, om vi er på. Ja, vi vil gerne lige have nogle tilkendegivelser, fordi vi fik lige et udfald på computeren. Så giv lige en markering, om I er med. Og der er ingen liv. Er det netværket? Ja, vi ser lige, om vi har folk med. Vi har folk med. Åh, det var godt. Tak for det. Altså, Lone, du ved godt, jeg selv kan producere varme lige for tiden. Du behøver altså ikke det der. Nå, det jeg lige vil fortælle jer her med Veronikas lommer, den har de her fine runde hjørner. Både på lommeklappen og på lommerne. Og jeg ved selv, jeg har et problem, når jeg skal syge runde hjørner. Fra den ene side til den anden, så har jeg ikke det samme sving på symaskinen. Så jeg har brugt denne her, låner vi lige denne her, lineal. Det er en af Clovers linealer. Og der har jeg simpelthen brugt den her. Først lagde jeg den på min lommeklap, så tegnede jeg op i begge sider. Fordi så havde jeg den der runde streg at sy efter, og så fik jeg den samme. Det samme svung i begge sider. Da jeg så pressede min lommeklap, så proppede jeg denne her ned i lommeklappen. Helt ned og pressede ud, så den lå helt flot og skarp med sømmerummet omkring. Og så strøg jeg henover, for det er netop en strygelineal, så det her materiale kan tåle strygningen. Så et super godt redskab til at få nogle flotte runde hjørner. Den kan en masse andet, og det kommer der selvfølgelig en video om. Den er bare ny endnu for os. Men indtil videre, så er jeg glad for at kan lave flotte runde hjørner med den. Og den er også i en anden facon her, hvor den har en anden, det hedder ikke en vinkel, en anden bue hedder det. Men der kommer også nogle videoer om det, men det er Clovers strygelinealer, de her. Og jeg sprang over denim-sytråden. Den har vi været forbi tidligere, men det er jo en sytråd, som giver kraftig at fylde i stikningerne. Men den er ikke stiv og besværlig at sy med, som det, der hedder ekstra stærk sytråd, kan være. Især ikke, når vi vil bruge den til at pynte med stikninger. Denim-sytråden ligger i de her forskellige æsker, hvor man får lidt forskelligt farveudvalg. Husk at bruge en topstitch-nål, når I syr med denim-sytråden. Det er den med det store øje, hvor man kan stikke hånden hele vejen ind igennem for at få tråden med tilbage. Ja. Og så skal jeg også lige huske at sige, at her i juni måned har vi kørt kampagne på forlængerbord. Så har man brug for en større arbejdsplads ved sin symaskine. Eller større syværelse, men det kan jeg ikke lige redde for jer. Så er der altså tilbud på Faf og Husqvarna Vikings forlængerbord. Og de findes til stort set alle maskiner i nyere udgave. Desværre er vi ved at være hægtet af med de tidligere modeller. Men nyere Faf og Husqvarna, der har vi forskellige typer forlængerbord. Og I kan se dem inde på vores hjemmeside. Der er 20% rabat resten af juni måned. Og er I i tvivl om der er en, der passer til jeres maskine, så smid os en mail. Så finder vi ud af, hvad det er for en, vi kan linke til. Jeg tror også, den her kan bruges til det her. Ah, det er den altså også god til. Nå, vi skal på sporet igen. Og det skal vi med Tanita. Tanita er en fin lille bluse. Den er meget kort. Og det er flot til nogen. Var det ikke den pæne måde at sige det på? Tanita er sådan en lidt flagermusbluse med elastik kanter i både ærmer og forneden. Og så en enkel rund hals. Her vil jeg sige, at her ligger vi op til en helt nybegynder kan være med her. Det er en super enkel model at sy.
Og jeg vil også sige, at jeg tror, at den ringer rigtig godt hos unge teenager og så videre, der har lyst til at prøve at starte med at sy sådan en bluse. Så Tanita er lavet i enten en fast hør. Denne her bækkerbølgestribet er den lavet i, hvor den er klippet på tværs. Frisk gul farve. Eller i denne her isoli jogging sweatshirt stuff. Og det er en lavet i organisk med bomuld. Og den har det her fine, sarte print med bogstaver. En super fin sweatshirt. Også smart til sådan en sommerhoodie for eksempel. En lignende model er denne her, som er fra Fiber Mood nummer 19. Kan vi huske, hvad den hed? Den hedder Ariel. Det er lidt i samme stil. Der har den så bare lidt læg på ærmerne. Denne her, ej, den har jeg altså glemt at tage med hen. Ja, kan du huske, hvad den er? Nej, den ligger og strider lidt op der ved de første råhvide strikstoffer. Ja. Det er altså også en let isoli. Denne her er ret tynd i det. Og jeg ved ikke, om I kan fornemme de her små prikker i neonfarver. Det er koboldblå, det er koral, det er syregrøn. Friske, frække neon små nister, der er i isolin. Det er ikke printede prikker. Det er ligesom om, at de har kastet en masse støv ind, mens de har strikket den, og så er det blevet fanget i strikken. Og jeg har lige leget med lidt af de her sorte ribkanter, som jeg har rammet den her ind med. Og så har jeg også leget med vores FAF Creative Icon 2 og garnbroderi. Her kan jeg kan man se det på tørklædet? Ja. Her kan jeg simpelthen putte strikkegarn ind i maskinen, og så brodere den henover. Det er fantastisk at se på, og super sjovt at lave. Så har I lyst til at se mere til FAF Creative Icon 2, så står den her lige nede midt i Skanderborg, og vi ærer den hver dag. Så kig forbi og få en oplevelse af, hvad en symaskine også kan være. Nå, det var Ariel, og det er altså for Fiber Mood nummer 19. Og gud ja, så er jeg også ved at hækle. Lige sådan en lille fræk halsklud. Det er bare Granny Stripes, hvis I kender til det. Så kommer vi. Jeg tror, jeg har sprunget over en, kan jeg se. Det var vist... Eller har jeg bare glemt at flytte den? Ja, jeg tror faktisk, du måske hedder den Viva. Det tror jeg nemlig, den gør. I får lige billedet at se, så der er styr på det. Åh, hun er altså heller ikke nem at få øje på. Hun gik jo helt herude i skoven. Det var den her med den firkantede halsudskæring, som var lavet i denne her Lyocell. Og der har vi igen fat i den. Vi havde fat i den før i en kitfarvet. Det er den her flotte struktur vævet. Sådan, og sådan lidt kubroagtig, altså den der lidt slebet overflade. Super flot vare. Også sådan tung i det, i faldet. Og så kommer vi til. Pølsen i rosinen. Det hedder det ikke. Ja, rosinen i pølseenden, det var det, jeg skulle sige. Sita. Og der er Vite og Sus i skørterne. Super skøn sommerkjole. Altså, når vi nu får de der 25-30 grader, så er det altså den her, vi skal have på. Det er en stropkjole, og der er fuld skrue på viden ud. Den skråner meget i sidesømmene. Det vil sige, at der er stor sandsynlighed for dryp, og ikke for oven, men i kjolen. Når den er så skrå i sidesømmen, så kan det ikke rigtig undgås, at stoffet på skrå vil komme til at dryppe en lille smule i sidesømmen. Men det ligger sådan ligesom i det svej, den har, at det må den gerne. Der er for øvrigt også lommer i siden, så den har sådan det der lidt loose med lommerne. Sita er lavet her i den stribede, kommer jeg frem til lige om lidt. Og så er den lavet også som en top, fin og enkel lille top i noget vaffelstrik. Og så har den en meget flot dyb ryg. Fin udskæring på ryggen.
Her er Sita i de her brush stripe, hedder de, fordi det er striber, der ikke er helt lavet med en lineal. De er sådan lidt livlige i det. Og her har vi igen en skæv farvekombination. Vi er ude i noget laksefarvet sammen med en lidt dæmpet koboldblå. Og det giver altså et super flot spil. Og igen et fint, tungt fald i viskosen her. Eller den lille top. Og der er vi igen over i det, jeg kalder for mormorprint. Og I skal altså lægge mærke til, at det er mange af de store modemærker. De har bare lavet de her fine små ting med sådan en buketlignende print. Det her er det, vi kalder for en vaffelstrik. Den her i en meget let udgave af vaffelstrik. Og jeg skal se, der er noget andet i end. Åh, det er 52 bomuld og 48 polyester. Så en let udgave af sådan en vaffelstrik til den fine lille top. Blomsterne, de er lilla og gule og grønne. Og så er bunden råhvid. Og det er altså en elastisk jersey vaffelstrikken her. Den har jeg nået at sy op. Og også en italiener. Jeg kunne simpelthen ikke stå for det her piskesmeltstof. Det er... Ja, og nu ser det også mere voldsomt ud på en bøjle, men den vil pøtte lidt hernede i siden. Og den har jo så de her... Se, jeg har jo syet de lommer så godt, at man faktisk ikke kan finde dem. Her, stik lommerne ind i siderne. Jeg har hævet ryggen 5 cm, fordi godt nok er det flot med den der dybe ryg, men jeg bryder mig ikke om, at min BH den sidder og griner derom, så jeg har lige hævet halsudskæringen 5 cm på ryggen. Den er stadigvæk dybere end forstykket og giver en flot ryg, men der er ikke kig ind til BH'en. Og så har den de her sidelommer, og den er fantastisk til, også til sådan nogle store print, fordi der er jo ingen overskæringer. Der er et lille brystindsnit, og det er vi mange, der er glade for, at der er brystindsnit. Og så er den jo så kantet. I bogen skriver de, at man skal klippe skråstrimler af stoffet, og det er også rigtig, rigtig fint. Men det tager ofte næsten 75 cm mere stof, at man skærer skråstrimlerne i stoffet. Jeg er jo fan af de her kanter med satinskråbånd. Kan I fornemme det her, hvordan satinskråbåndet er vendt om på bagsiden? Så til sådan en model som den her, der bruger jeg 2,5 meter satinskråbånd og vender ærmer og halskanter. Og så får jeg også en lidt mere fast og stabil halskant. Det her stykke stof er i 2 farver, og det er en af de her italienere. Og det er altså som sagt piskesmelt, så den krabber en lille smule. Og det er jo pragtfuldt at have på i varme. Det er også det, vi har tidligere lavet alle de her etagenederdele. Så hvis I skal noget med at rynke, er de også utrolig smukke dertil. Jeg skal lige vise jer en anden. Det er denne her. Det er den samme kvalitet, og er den ikke bare vanvittig? Det er jo påfugle fjer eller øjet på fjeren der i nogle fantastisk smukke farver. Hvad hedder den? Den hedder Peacock Feathers. Selvfølgelig. Også igen piskesmæld og i nogle pragtfulde farver. Og den, som vi har syet kjolen i, har vi allerede solgt af rigtig, rigtig godt, så der er ikke særlig meget tilbage, men den er i en udelukkende grøn farve. Så er du til grøn, så skal du altså ind og se den anden udgave af denne her. De er virkelig smukke med de her sommerfugleprint her. Hvad siger Lone? Så vil du lige sige til Jette, at jeg har lige lagt et link op til, hvordan man syr de der satinbånd på. Jo, lige Jette, hun er hurtig, fordi Jette spørger til satinbåndene, og det er det, jeg lige vil fortælle. Lone har lige lagt linket op til videoen. Den kan I gå ind og kigge på bagefter. Fordi den måde at sy det satinbånd på, det giver bare nogle super flotte kanter. Og det er en klassisk satinskråbånd. Når jeg siger klassisk, så er vi selvfølgelig lidt vant her i butikken, fordi vi har et satinskråbånd, der er, hvor sammenføjningerne er skjult ekstra, ekstra fint. Og vi har den i, jeg tror måske 30 farver eller sådan noget. Så, og man kan selvfølgelig også bruge et bomuldskorbånd. Det bliver bare en lille smule hårdere, synes jeg,
Så tinskråbåndet er fint at føje med, og det er i utrolig mange farver. Jeg har det her, og nu fik I lige en på lyden. Undskyld. Her har jeg det i halsen, og det ligger jo super fint rundt i halsudskæringen. Ærmerne på kravledragten her sidder det også i og holder en fin støtte i kanten. Så det er så tingskråbåndet. Og så havde du en video til den der kravledragt til Piseline. Det er rigtigt. Det var godt. Kunne du se, hvordan jeg spekulerede? Mm-hmm. Ja. Jeg kan godt se det på dig. Ja. Da jeg klippede denne her i morges. Ja, det var i morges. Mm-hmm. Så havde jeg at klippe Piseline. Især når man skal klippe to kraver og to stande og fire lommer og to stolper i fliseline. Jeg har jo lige klippet dem i stof, eller det kunne jeg have gjort. Det er jo dobbelt arbejde, det gider jeg simpelthen ikke. Så jeg gør jo det, og det er det, der også ligger en rigtig gennemgående video om. Jeg tager simpelthen og stryger et helt stykke fliseline på stoffet. Jeg lægger lige løsligt mine dele op og kan se, det her skal jeg bruge. Og så stryger jeg fliseline på hele molevitten. Og så folder jeg mit stof, og så klipper jeg to graver, to stolper, to lommer, og bum, så er der skis med fliseline på med det samme. Det er drønsmart. Og så er I sikre på, at fliselinen den er strøget helt ud i alle kanter. Ikke alt det der fitten med at sømmerum og ikke sømmerum og her og der, og trækker man stoffet skrå og alt muligt. Det er genialt. Det synes fliseline også, fordi man bruger lidt mere fliseline, men hellere det, man sparer noget tid, og man kommer hurtigt i gang med at sy. Så se lige videoen om, hvordan vi fråser lidt med fliselinen, men det kommer til at give et godt resultat. Så er et spørgsmål til Preben på satinbåndet. Så er der et spørgsmål til Preben. Bredden. Satinbåndets bredde er 20 mm skråstreg / 40. Og det vil sige, at det er foldet 20, og når vi folder ud, så er det 40. Jeg kommer ikke lige helt nærmere ind på, hvordan jeg syr det på, men jeg folder det i hvert fald ud, og så folder det på midten, når jeg syr det på. Og derfor får jeg den der smalle kant indvendig. Så det er ikke for bredt til de her runde kanter. Man vil også kunne bruge satinskrubberne klassisk og folde det udenomkring, altså hvis man vil lave en effekt. Det er det jo også rigtig flot til. Så lægger man det simpelthen ned over stoffet og kapsler stoffet inde. Sådan kan det også sagtens bruges. Og det er på skrå. Det er et skråbånd. Jeg kan se, der ligger her en knapisyningsfod og griner. Og det var fordi i aftes sad jeg vores side. Denne her. Tror I har fornemmelsen af, at min mand, han er ikke hjemme. Han er langt væk nede i Italien. Så jeg har bare haft god tid til at sy. Savner ham selvfølgelig. Han skal snart komme hjem. Men symaskinen, den kan godt lige gå ud for det. Men i aften, da jeg sad og syede denne her kjole og skulle have alle de her 12 knapper i, så er det jo altså fedt at have en knapisyningsfod. Knapisyningsfoden har vi til Faf og Husqvarna Viking, og den hapser lige din knap og holder styr på din knap, mens symaskinen pænt syer i, hæfter og klipper tråden. Det er en fornøjelse at sy sådan en række knapper i. Så det er knapisyningsfoden, og den er til både Faf og Husqvarna Viking. Og nu jeg lige siger Husqvarna Viking, så er der jo jubilæumsår i år. 150 år har Husqvarna Viking lavet symaskiner. Efter de blev trætte af at lave geværer, så begyndte de jo på symaskinerne. Og i den anledning, så har vi en jubilæumsmodel. Det er Tribute 150C. Det er en maskine, der er lavet på en platform, vi kender fra Opal-serien. Og så er der lavet lidt med 5 ekstra trykfødder, der følger med her i jubilæumsåret. De der jubilæumsmaskiner, fordi Faf har nemlig også jubilæum, de kommer sådan lidt dumpende hen over året, så følg med på vores kanaler og se, hvad det er for nogle jubilæumsmaskiner, der dukker op. Så har jeg en anden ting, jeg lige vil gøre lidt reklame for. Det er vores video på fredag. Der har vi super meget gang i sommernederdelene. De her nederdele er super skønne at have på, og faktisk også ret enkle at sy, og det ved jeg godt, det er en floskel, det siger jeg jo hver gang, det er nemt at sy.
Men det synes jeg, det bliver, når I følger videoerne. Det er Onions mønster, vi har brugt, der hedder 3034. Og jeg kan simpelthen ikke huske det andet nummer, fordi den er også i den 90'er-serie, som er størrelser op til XXX et eller andet. Så den findes til begge størrelsesforhold. Og den er lavet med en rib i Italien med lidt fason, og så ellers en rundskåren nederdel. Vi har valgt italienerstofferne igen. Det kan godt være, at vi snart skal begynde at gå til italiensk. Pragtfulde sommerstoffer, der bare falder let i de smukkeste farver. Men den kan I se på fredag. Og husk, I kan følge vores YouTube-kanal ved at trykke på den lille klokke, når I er inde på YouTube Stof og Sy. Så er der en lille klokke, og så kan I abonnere på kanalen, og så vil I altid få at vide, når der kommer noget nyt på YouTube-kanalen. Ja! Har vi snart husket det hele? Jeg skal huske at fortælle jer igen om, at vi... Bladet, det koster 119 dage, der spørger til, hvad koster mønstret til din kjole? Ja, bladet, som Kate-kjolen er i, er jo det her Fiber Mood nummer 20. Og sådan et blad koster 120 kroner. Og der får man altså de her 13 forskellige mønstre i over 30 forskellige versioner og i rigtig mange størrelser. Så 120 kroner, og i dag i snitmønster prismarkedet, der er det absolut ikke slemt. Og husk, hvis I får lyst til at bestille noget i de næste dage frem til søndag aften, og at det er et fibermut stof, I køber til et projekt, så lægger vi en rulletråd ved i en matchende farve. Det er Fibermood har simpelthen fået designet en række sytråde, der matcher deres stoffer. Og I skal skrive modelnavn nede i notatfeltet, hvad det er for en model, I vil sy. Og det gælder altså stoffer fra Fibermood. Og det er inden søndag den 26. kl. 23.59. Ja, er der flere spørgsmål? Så er der en, der siger, hov, ingen børnetøj. Nej. Det er rigtigt. Der er en, der siger, hov, der er ingen børnetøj. Det er rigtigt. Der har ikke været børnetøj i sidste gang, og heller ikke denne her gang. Ja, Fibermood, de har antennerne ude og lytter og hører efter, så giv endelig jer til kende over for Fibermood, hvis I gerne vil have børnetøj. Vi har for eksempel efterspurgt herretøj. Jeg synes godt, der også kunne være en herremodel i. Så gå endelig ind og på Fibermood hjemmeside og skriv til dem og sige, at I savner, fordi der plejer at være to modeller til børn i. Så om det kommer igen, jeg skulle lige til at sige, om jeg kan huske det, fordi jeg har jo sørme set nummer 21 og 22 og 23, men jeg tror altså ikke, der er børn i. Fibermood er jo mere end magasinerne. Det er jo også en side, hvor man kan gå ind og downloade enkelt mønster på PDF og printe ud. Så på den måde vil man måske kunne finde, eller der kan man finde nogle af de tidligere børnemønstre inde, og herremønstre. Er der flere spørgsmål? Nej, ikke lige umiddelbart. Nej. Så tror jeg, vi er der, hvor vi vil takke af for i aften. Jeg synes, det er skønt, at I gider at følge med. Og der kom lige et udtryk her. Og kom endelig til os med kritik, feedback og go for it, og vi vil have mere, eller det behøver du ikke at gøre igen. Endelig, vi vil så gerne høre det. Og husk, vi har åben hele sommeren i Stof og Sy. Der er ikke ferie lukket. Så triller I nu forbi ude på den der motorvej, E45 hedder den ikke det, så kommer I lige forbi afkørsel 52, og så prikker I lige, og så siger I skat. Der ligger både en rigtig god vinhandel inde i Skanderborg, der ligger også en chokolademand, der laver mega god is. Og sjovt nok, så ligger vi lige ved siden af. Så lige sus ind og parkerer ved den gamle Kvicklis parkeringsplads, og så kommer I over og besøger os. Og hvis vi skal parkere manden et sted, så finder vi ud af det. Og så kan I komme ind og kigge på vores skønne Eldorado, tror jeg godt, vi kan kalde det. Og vi synes, det er så dejligt at få besøg hen over hele sommeren. Der er ikke lukket på noget som helst tidspunkt. Vi har vores almindelige åbningstider. Tusind tak for i aften. Kan I have det rigtig godt, rigtig god sylyst til jer alle sammen.